Jeg vil gerne fortælle om mit liv inde bag murene i byen A. Det startede ud med, at jeg vågnede op om morgenen, og jeg er sådan træt af det hele, fordi jeg gider ikke at være her mere. Og jeg gør mig klar til arbejde, hvor jeg skal ind og bygge kampvogne til A og sådan noget halløjse. Og som du kan se her, så står jeg og kigger mig selv i spejlet og er meget trist med mit jakkesæt på. Jeg er lige blevet færdig med at børste tænder og sådan noget skørt noget. Og ja. Og jeg skal til afsted nu. Jeg skal over og have min cykel lige om lidt. Så nu er vi til foredrag med en meget kendt person inde i A, og han fortæller, at A det er det bedste man kan være, og hvis man ikke er A, så er man intet, så man død, og uden for A det er bare forfærdeligt at være, og A det er det bedste sted på jorden, og alt uden for A det er ikke godt. Og som du kan se, så har de sådan et billede fremme af, at A det er det bedste, og op i hjørnet kan man se, at general A han er der, og det var ikke, det er ikke godt. Og her, der havde jeg havde lige fået pause, efter jeg var i gang med at lave kampvognen. Og så jeg sad ude ved den der skorsten der, som jeg altid sidder ved. Og der tænkte jeg, man kan jo kravle op af den her. Så jeg prøvede at kravle op, og så da jeg kom op, så jeg, at jeg så sådan ude for væggene, at det rent ikke var så slemt, som de sagde. Og jeg kunne sådan se både sådan græs og sådan noget, som jeg aldrig nogensinde havde set før. Sådan alt muligt grønt og farver selvfølgelig. Og så jeg også nogle bogstaver og sådan noget. Men jeg heldigvis blev jeg ikke opdaget i det, mens jeg var sådan og blev skudt. Men ja. Og ja. Men og så tænkte jeg, jeg gider rent sikkert arbejde med kampvognen mere. Så jeg ville rent faktisk hellere ud i verden og se hvad der var. Men det er lidt svært. Sådan noget halløjse. Fordi at de holder os inde bag muren. Og en dag efter arbejde, så fik jeg simpelthen nok. Jeg havde kigget ud over A og set alle de farver, og så ville jeg simpelthen ud til dem. Så jeg byggede nogle vinger og en propel til min cykel, og så cyklede jeg afsted. Jeg ville simpelthen ikke mere. Jeg tog afsted, og de skød efter mig. De jagtede mig og skød efter mig, men jeg nåede det, og jeg blev ikke ramt. Og da jeg kom uden for A's vægge, så jeg det fine grønne græs og de flotte blå søer. Og da jeg så faktisk også nogle fugle, som var helt fri og levede deres liv. Og det gør jeg også nu.